God aften. Velkommen til. Jamen, tak fordi I svarede på den, poll, jeg sendte ud lige før. Det viser sig, at 60% af jer har set det webinar, som jeg stod for en 14 dages tid siden. Og det er jo fint. Der kommer lidt gentagelser af det her, nogle lidt andre eksempler, og selvfølgelig også nogle andre strategier, men selve opbygningen er egentlig det samme. Så hvis der er noget af det, I synes, I har set før, så er det jo egentlig bare, fordi jeg gerne vil slå det fast med syvtommersøm, men altså eksemplerne er nogle andre, og strategierne er også nogle andre. Så jeg håber, at alle vil få glæde af det anyway. Og så er der selvfølgelig mange af der er nye, cirka 40%. Ligesom sidst tror jeg har 2 slides, der hedder om mig, men det er også fint. Så får man slået fast, hvem jeg er. Jeg er medejer af Investor.dk og Daytrader.dk og forfatter til bogen Daytrader. Jeg arbejder med formidling af investering gennem kurser og foredrag, og så trader og investerer jeg også selv. I dag der skal vi snakke over emnet trading for dummies, og det er egentlig lidt ligesom sidst, at vi tager nogle simple strategier og kigger lidt på den simple psykologi bag det faktum, at rigtig mange trader, men cirka 90-95% af folk, der trader kortsigtet, de fejler. Og det er jo egentlig underligt, fordi vi har jo nogle strategier, som jeg vil vise jer i aften, som langt hen ad vejen virker, men der er altså nogle ting i vores sind, der forhindrer os i at følge selv simple strategier. Og det er det, jeg gerne vil slå fast med syvtommersøm, at man skal følge en strategi. Der må gerne være simpel, hvis den virker. Det er jo et forløb, vi har lavet her, som hedder den simple metode til daytrading, og det er, fordi vi har jo holdt rigtig mange serier og webinarer her under Daytrader.dk. Det har været relativt avancerede webinarer, mange af dem, hvor vi har snakket om robotter, eller AI og forskellige andre ting. Men nu prøver vi ligesom at skrælle det hele af. Og det første webinar, vi havde i episoden her, eller i serien, det var simpel teknisk analyse, som var Martin Juhl Olsen, min kollega her på kontoret, som satte jeg lidt ind i det. Og så har vi stadig til gode Robin Eriksson, som også er min kollega her på kontoret, som vil tale over temaet trading for travle forældre, og i det hele taget, hvordan man opbygger strategier. Meget spændende. Og så har Christian været på i sidste uge her med, hvor han fortalte om en af sine indikatorer. Christian er jo en meget kopieret trader på eToro, og jeg håber, at de så det webinar og havde glæde af det. Han kommer på igen og fortæller lidt om, hvordan man kan undgå et krak. Det er vist her om 14 dage eller sådan noget lignende. Og det hele er jo meningen, at man kan se de her webinarer, og så kan man få de her indikatorer og selv sætte dem op på sit chart i TradingView og bruge dem. Og så kan man handle dem på den broker, man nu engang bruger. Hvis man skal være med i forløbet her, så skal man bruge Markets-brokeren, som er den, der sponsorerer forløbet. Og det er jo rart at have en sponsor, fordi så kan vi gøre alt det her gratis for jer, så længe I bare bruger Markets. Og det er den her platform. Lige snart I har åbnet en konto og sat penge ind og bruger den til at handle med, så kan I få alle de her indikatorer og værktøjer, som vi præsenterer for de her webinarer. I skal bare sign op til forløbet, den simple metode til trading. I går ind på Daytrader.dk, ude til højre finder I et banner. Så skriver I op, og så når I har en markedskonto, så udfylder I jeres kontooplysninger. Det bliver alt sammen forklaret af de mails, I modtager, lige snart I signer op. Så skriver I jeres kontooplysninger ind, og så får I adgang til strategierne, når I er godkendt. Men altså, tradingstrategier for dummies i dag, 19. november 2025. Simple strategier og grundlæggende tradingpsykologi. Lad os se at komme i gang. Der har vi endnu en slide om mig. Vi har gennemgået det en gang, så det vil jeg ikke gøre igen. Jeg vil beskæftige mig med disclaimeren hernede. Webinaret er kun til inspiration. Historisk afkast siger ikke noget om fremtidig afkast. Tal med en uafhængig rådgiver, hvis du er i tvivl. Al handel på børsen sker med risiko for at tabe penge. Og sådan er det bare. Det skal man selvfølgelig lige vide, når man går i gang med trading. Men altså, min påstand er jo, at trading, aktiv trading, swing trading, i virkeligheden er relativt nemt, hvis man bare følger nogle strategier, der virker. Her har vi en strategi, som I måske kender, som hedder Turnaround Tuesday. Hvis det store amerikanske S&P 500-indeks er faldet mere end 0,5% på en mandag, jamen så er der stor sandsynlighed for, at tirsdag bliver en positiv dag. Så derfor, hvis markedet har været nede 0,5% på et tidspunkt i løbet af mandagen, så skal man købe op lige inden markedet lukker, dansk tid 21:55. Og så skal man lukke positionen igen
dagen efter, tirsdag kl. 21:55, hvis markedet generelt er over et glidende gennemsnit på 200 på en dagsgraf. Det er jo sådan rimelig simpelt at følge. Man kan sætte nogle alarmer op i TradingView, så man får at vide, hvornår den her situation den opstår. Så går man simpelthen ind og køber markedet, og så har man lige pludselig en rigtig god hitrate. Og det er fordi, at alt det sure, der er sket i weekenden, det bliver simpelthen suget op om mandagen. Og så om tirsdagen, så er markedet tænkt, så slemt var det heller ikke. Og så går markedet som regel op om tirsdagen. Det er noget, der hedder en effekt, der hedder Turnaround Tuesday. Og den sker altså sådan relativt tit, i hvert fald nok til, man kan kalde det et swing trade. Var der nogen af jer, der kendte den her i forvejen? Vi har tidligere skrevet lidt om den på daytrader.dk, så det er ikke en helt ukendt effekt, og den bliver også brugt af professionelle, den her effekt, hvis det store indeks er faldet mere end 0,5%. Meget sjov strategi. Og det handler simpelthen om, at man følger indekset, og her kan I se, at det er faktisk faldet mere end de her 0,5%. Jeg tror, det er faldet 1,1% her. Det her, det er dagsgrafen. Og så lige inden markedet lukker, den har været helt deroppe at vende, så er den gået herned. Den har været helt hernede i markedet. Men altså, når markedet lukker, bum, så kommer man op her. Og så rider man jo masser med næste dag hele vejen herop med en gearet position i S&P 500, og så lukker man handlen herop. Meget simpel strategi at følge, og ret virkningsfuldt. Lars skriver, han kender den ikke. Den hedder Turnaround Tuesday. I kan prøve at søge den op på nettet. Der findes forskellige versioner af den, men jeg har testet en version her, og det er nok, hvis markedet bare er faldet 0,5% om mandagen. Der er også nogen, der siger, at det skal falde 1% om mandagen. Men altså den her graf, opadgående graf, den opstår, når markedet kun er faldet 0,5% om mandagen. Det er ret sjov strategi, som jeg selv har handlet i lang tid. Ham her gutten havde jeg også med sidste gang, og det er fordi, at han repræsenterer jo alt det, som man egentlig godt kan lide ved et menneske. I kan også se hende pigen her, hun kigger betaget over på ham. Og det er fordi, han er et socialt menneske, også det, man kalder et helt almindeligt menneske. Han er sjov at være sammen med, men han er ikke særlig god til at trade, og sådan er det desværre for de fleste af os. Han oplever logik, som ikke findes. Han ser sammenhæng i tilfældigheder. Han er svært ved at begribe sandsynligheder. Han bilder sig ind at forstå komplekse sammenhæng. Han lægger for stor vægt på forudtaget holdninger og fordomme. Han er alt for selvsikker, eller overoptimistisk. Han er grådig, men bange for at blive snydt, og han tager hurtige beslutninger. Kort sagt, så er han alt det, som vi godt kan lide ved et menneske, hvis man sidder og hygger sig, drikker rødvin og spiser god mad. Han er et socialt menneske. Men desværre, så er han ikke særlig god til at trade. Han drømmer om hurtige biler, og at gøre sin far rig. Det er faktisk en rigtig person, der hedder Timothy Sykes, som nogle af jer måske kender. Han er ret berømt amerikansk trader. Han poster en masse sjove ting på sin Instagram-profil. Han sidder og trader oppe i bjergene. Han sidder og trader i en smuk flod. Han sidder og trader i en skov. Alle mulige mærkelige steder. Og så tilbyder han selvfølgelig undervisning. Og hans far, han er blevet meget rig på det. Jeg ved ikke, om det er på trading eller på undervisning, men i hvert fald så flyver han rundt i private jet her, og der er hans far med op at flyve, og han er faldet i søvn. Han er sådan blevet træt af at tælle alle de penge, som hans søn har tjent. Så det her, det er den drøm, som mange trader, de har, når de går i gang med at trade. Hvor svært kan det være, tænker man. Men i realiteten, så rammer man ofte muren, taber en masse penge, og har svært ved at leve op til de her drømme. Og en af grundene til det, det er jo, at vi mennesker er de her sociale individer, som let lader os narre og ser mønstre, som i virkeligheden ikke findes, osv. Sidste gang havde jeg sådan et bedrag med, et synsbedrag med, og det har jeg også den her gang, fordi jeg synes, det er ret interessant, hvor dårlige vi mennesker er til i virkeligheden at se virkeligheden. Den her gang, der er det bolde. Og alle de her bolde, de har samme farve. Det er svært ved at tro, men det har de altså. Den her bold, den er fuldstændig samme farve som den her bold. Det tror man ikke. Men det handler om, at vi simpelthen er ofre for synsbedrag. Og det skyldes, at der går nogle forskellige farver igennem de her bolde. Og så bliver vi snydt til at tro, at bolden har en anden farve. Nu vil jeg bevise, at de har samme farve. Nu sætter jeg nemlig den samme farve hen over bolden hernede, og så kan I se, at på mærkværdig vis, så skifter den farve. Så skifter den en lille smule farve, endnu mere farve.
Og I kan se, nu er den fuldstændig identisk på den her op, og jeg har ikke skiftet farven på den her bold. Jeg har kun ændret de her farver på de her streger, der går ind over bolden. Så det er jo ret interessant, synes jeg. I kan se her, hvordan den skifter farve. Vildt. Men vi mennesker, vi er jo impulsstyrede, optimistiske og selvsikre. Og det er det værste, man kan være, når man skal være en god trader. Jeg ved ikke, om I kender Dunning-Kruger-effekten. Det er nogle forskere, som har målt ens selvsikkerhed i forskellige situationer. Og det viser sig, at jo mere amatøragtig man er, jo dårligere man er til noget, jo mere selvsikker er man. Og jo bedre man er til noget, jo mere usikker er man på, at man i virkeligheden har ret. Og det er sådan indbegrebet af trading, fordi der er en masse amatører derude, som tror, de kan enormt meget, selvom de slet ikke har studeret. De sætter sig bare ind til skærmen og begynder at trade og tror, de er eksperter. Og så taber man en masse penge. Det er så sikkert som armen i kirken. Det gør man. Man kan godt være heldig nogle gange, men i lange løb, så vil man tabe penge, medmindre man virkelig bruger tid på trading, eller følger nogle strategier, man er sikker på virker. Man er aldrig helt sikker på, at de virker, fordi strategier, de har jo kun virket historisk. Det er ikke sikkert, at de virker i fremtiden, men man kan sige, at der er en vis sandsynlighed for det, hvis de har virket i lang tid historisk. Her er der nogle illustrationer på forskel mellem selvsikkerhed og selvovervurdering. Og jeg har confident er sådan lidt et sjovt ord på dansk, men fordi selvsikkert er ikke nødvendigvis lige det ord, jeg vil bruge i den her sammenhæng, men i hvert fald tryg, man er sikker på, at det, man gør, er rigtigt. Hvis man er det, så siger man, at jeg kan gøre det, fordi jeg er well-prepared, jeg har øvet mig, og jeg har trænet det. Og hvis man er selvovervurderende, så siger man, at jeg kan gøre det her nemt. Jeg behøver ikke at øve mig eller forberede mig. Og den selvsikre, den selvovervurderende, han taler, og så tænker han bagefter. Og den trygge, eller den selvsikre, han tænker først, og så taler han. Den selvsikre, han søger respekt, og den selvovervurderende, han søger at blive set. Det er nogle meget gode illustrationer, synes jeg. I kender jo alle sammen en, som er sådan. Undskyld, nu bliver jeg lidt politisk. Men det er Trump. Han kan stoppe krigen i Ukraine på 24 timer. Han har ikke forberedt sig på det. Det er bare noget, han siger. Og det er jo nok til, at han får en masse opmærksomhed. Og det er også det, han søger. Og så bliver han valgt, og det er jo det, han er interesseret i. Når så kommer til stykket, så kan han ikke. Men der er nogen, der mener, han kan så meget andet. Det vil jeg ikke beskæftige mig med. Men lige i den her situation har han jo i hvert fald ikke kunnet med Ukraine. Så er der mange af os, der netop følger medierne. Sidste gang havde jeg et lidt ældre eksempel. Nu har jeg fundet et eksempel, som er relativt aktuelt. Det er jo fra Novo. Man læser i avisen eller på Euroinvestor, at Novo den skal op. Novo-aktien er drættet om, men investor mener, det er faktisk en investor fra en stor fond. Jeg vil ikke sige hvilken, for der er ingen grund til at hive dem ind. Men han mener, at den snart skal tordne afsted. Og det mener han lige præcis på det her tidspunkt. Og I kan se, at den tordnede ikke afsted. Den raslede i stedet for ned. 62% siden den 3. oktober 24, hvor den her ekspert kom med den her udtalelse. Det var her. Han sagde, at den skulle tordne afsted opad. Det gjorde den mildt talt ikke. Og det er sjovt, han siger det, fordi hvis man bruger bare den mest simple form for teknisk analyse, som vi måske kender, det der hedder skulder, hoved, skulder, det var her, han sagde det, så kan man se, at Novo på det her tidspunkt, da han kom med den her udtalelse, havde lavet det perfekte skulder, hoved, skulderformation. Jeg har næsten ikke set nogen, der er så perfekt. Her har vi skulderen, her har vi hovedet, og her har vi endnu et skulder. Og når prisen er dykket ned under det her niveau, altså skulderniveauet her, så kommer der som regel et pullback op til den øvre del af skulderen, og så går det ellers ned ad bakke. Og hvis det går ned ad bakke efter den er ramt her, så kan man være sikker på, at det er et vendingsmønster, et kæmpestort vendingsmønster, og så skal man bare sætte komme ud. Den her såkaldte ekspert, han mente altså, at nu er den tordne op. Helt vanvittig udtalelse, når man ser på det her tekniske mønster. Jeg er jo selv ikke meget bedre. Jeg havde på et tidspunkt en Toro-konto, hvor jeg tradede, og I kan se her, det var i 2017 og 2018. Den første måned, fint overskud. Jeg lå og handlede valuta, mexicanske peso over for dollars.
1 måned med overskud, 2 måneder med overskud, 3 måneder med overskud, 4 måneder, 5 måneder, 6 måneder, 7 måneder, 8 måneder, 9 måneder, 10 måneder, 11 måneder, 12 måneder, helt år, hvor jeg lavede overskud hver eneste måned i at handle med valuta. Og så begynder jeg desværre at gå i minus her, for lige redde mig i land igen. Så går jeg i minus her igen, og så begynder jeg simpelthen at tilte. Jeg er alt for selvsikker. Jeg tror, når jeg går til 12 måneder træk, så tror jeg kan blive ved. Jeg anerkender ikke, at jeg kan fejle. Og så begynder jeg at tilte og blive usikker. Og så kan I se her, hvad der sker. Jeg går fuldstændig i gulvet. Og det ender med, at Ettore skriver til mig og siger, nu går den ikke længere, Marker. Vi lukker sin konto, hvis du ikke tager dig sammen. Og det var præcis det, der skete. Jeg landede i Estlands hovedstad, og så tænkte jeg, det kan ikke være rigtigt at lave det her minus. Og så tiltede jeg fuldstændig. Jeg lavede en handel, inden jeg satte mig op i flyveren. Utroligt dumt. Så minus 19%, 20% det første år her, og minus 19% det andet år her, fordi jeg tiltede. Så jeg kender det. Jeg har været der, og det er derfor, at jeg synes, det er meget vigtigt at understrege de her psykologiske mekanismer, der kan ske som trader. Så den eneste løsning på alt det her, det er strategier og holde sig til dem, holde sig slavisk til dem. Lad aldrig nogensinde være. Afvig aldrig fra din strategi, også selvom at den svigter dig en gang imellem. Så man skal definere sine regler på forhånd. Entry, exit, stop, størrelse osv. Brug faste positionsstørrelser osv. Alt det her, som en strategi kan gøre for dig. Jeg har allerede givet jer en strategi, Turnaround Tuesday. Nu giver jeg jer en anden, og det er strategi, som jeg selv har bygget, og som jeg selv handler. Og den går egentlig ud på, at hvis der er momentum i guld om natten, så vil det momentum ofte fortsætte om formiddagen. Når man skal finde tradingstrategier, så gælder det jo som regel om at finde noget momentum i en bestemt retning, eller så finde en mean reversion. Altså, der er en klar trend, men at der lige kommer et tilbageløb i trenden. Det kan man også bygge strategier omkring. Men det her, det er altså en momentumstrategi. Den udnytter, at der ligesom har været et momentum i løbet af natten. Og så køber man op på det momentum om formiddagen. Og så får man det her afkast. En profitfaktor på 1,8. Meget fin profitfaktor. For at være lidt mere klar i spyttet med strategien, så er det, at man kigger på prisbevægelsen fra kl. 1 om natten dansk tid til kl. 6 om morgenen dansk tid. Altså den her bevægelse. Den er sådan lidt lyseblå her. Og hvis den bevægelse har været næsten 1%, jeg handler den allerede for 0,8%, så siger man, at der er et momentum, og så køber man lige snart prisen kommer op over det øverste niveau, den har været i løbet af natten. Og så rider man med op, og så tager man profitten herop. Og dem, der har været med til det tidligere webinar, de ved, at jeg godt kan lide at bruge take profit og stop loss som en multiplikation af den indikator, der hedder ATR. Det gør man aldrig arbejder med et fixed, altså et fikseret stop loss eller target. Man ser ligesom, hvor store bevægelser der er i markedet. Hvis der er meget store bevægelser, så kan man jo godt have et større profit. Man skal også have lidt større stop loss, fordi der er nogle større bevægelser i markedet. Og så er der sådan et golden filter her, som er en kombination af forskellige glidende gennemsnit, og prisen skal være over den her, før man kan gå med op. ATR, det er det her, jeg definerer stop loss med. Det er noget, der hedder average true range, så den måler altså volatiliteten, hvor meget prisen typisk svinger på en bar, eller målt på, hvis det er for eksempel ATR-længden på 12, så kigger den på de seneste 12 bar på den tidsramme, du bruger. Og så tager den et gennemsnit af det, og så ganger den med 5 eller 8 i det her tilfælde. Jeg kan selvfølgelig også bruge nogle andre tal her, men det er det, jeg har fundet ud af, virker. Så hvis der har været en stor volatilitet, så er der også en større spredning på stop loss og target. Det synes jeg er ret smart. Og her kan I se RTR'en. Her det er et meget roligt marked, det er jo typisk også om natten. Jeg ser ATR er lav. Lige snart der begynder at ske noget, så stiger ATR. Så derfor så kan man gange det her tal, som er et pointtal, med sit stop loss og take profit, og så dermed udnytte den her volatilitet.
Den kan faktisk også bruges short, den her. Hvis guldet har momentum nedad, så kan man gå med på en short. Hvis bevægelsen nedad er større end 0,8%, så kan man gå med i en short. Og det er altså en indikator, som vi får og selv kan putte på TradingView, hvis I bruger markedskontoen og indgiver jeres markedskonto, så får I den her, kan downloade den, og så kan I selv bruge den. Og det er vigtigt, at man igen følger strategien. Man kan godt føle sig fristet til, når man vågner om morgenen og ser, at guldet har bevæget sig noget. Så nu går jeg bare ind og følger med strømmen. Her der har jeg ændret rangen ikke til 0,8%, men 0,5%. Og så kan I se her, hvordan det ændrer afkastet fuldstændig. 0,5%. Bevægelse på 0,5% i løbet af natten er simpelthen ikke nok til, at der er kommet et momentum, som er værd at følge. Så derfor er det vigtigt, at det skal være 0,8% eller mere end det, som skal være sket i det her tidsrum mellem 1 og 6. Hvis der er det, så er det bare om at ride med. Jeg synes, den her graf er meget illustrativ i forhold til, hvad der sker, hvis man ikke følger strategien og altså bare hopper med på momentummet. Skal endelig skrive, hvis I har spørgsmål. Men ja, den kan man koble på TradingView. Der er jo en video omkring alt det her, hvis man er med i forløbet. Så man kan se, hvordan man downloader den og henter strategien og kan sætte den op i TradingView, som jo er det er gratis værktøj, og så kan man så handle den, hvor man vil. Den hedder Simple Golden Breakout, og ser sådan her ud, når man henter den. Så skal man bare trykke Use on Charts, og så bum, så kommer den ind, og så giver den simpelthen en stop loss og take profit hver eneste gang, at kursen har bevæget sig de her 0,8%. Man kan også gå ind og ændre på settings, hvis man vil det, i løbet af natten. Ja, hvad med dansk sommertid? Følger den dansk sommertid? Nej, altså man skal lige være opmærksom, fordi der kommer en ujævnhed mellem dansk sommertid og amerikansk sommertid. Jeg tror, der er 14 dage, hvor der ikke er, hvor de ikke følges ad. Og der laver jeg sådan set bare en kopi af strategien, og så ændrer jeg tidsrummet, så det passer. Men det er kun det her overlap på 14 dage. Ellers så kan man bruge den resten af året. Så sæt et mål hver dag og visualisere. I dag vil jeg ikke hævntrade, i dag vil jeg ikke handle på et falsk breakout, i dag vil jeg ikke tage en tilfældig handel baseret på en nyhed, i dag vil jeg sætte stop loss, inden jeg åbner en handel, og i dag vil jeg følge mine strategier præcist. Det er det, man skal sige til sig selv hver morgen, når man sætter sig foran sin trading disk. Her er en anden strategi, som jeg også har bygget, og som også er meget interessant. Jeg vil lige sige, at det her webinar var ikke ret lang tid. Vi har jo lavet nogle webinarer i det her forløb, som er kortere, end vi plejer, så folk de også kan lave andre ting om aftenen, og i hele taget vi har den her simple tilgang til det. Men her er en strategi, som arbejder med glidende gennemsnit, og det er egentlig en strategi, hvor man bare tager EMA, som er sådan et Moving Average Exponential, som også ligger gratis inde på TradingView. Og så sætter man det på sin tradinggraf, på en timegraf, på en 200 perioder. Jeg tror nærmest 200 perioder er standarden. Så ligger det glidende gennemsnit her hen over grafen, kan I se, på en timegraf. Og så går strategien egentlig utrolig simpelt ud på, at man venter til, at prisen har skudt op over det glidende gennemsnit her. Og så tæller man bare til 3. Der skal være 3 barer, som lukker over det glidende gennemsnit, og så går man med på den 4. bar. Uanset om baren er rykket nedad eller opad. Det skal bare fortsat være over det glidende gennemsnit. Så kommer man med på den 4. bar i opadgående retning, altså i den lang position. Jeg ser her 1, 2, 3, og så kommer man med her på åbningen på 4. bar. Det skal være over det glidende gennemsnit her. Så får man, jeg har brugt et RTR her på 8 og et stop loss på 6. Jeg synes, det er vigtigt, at RTR på ens target er altid højere end stop losset. Du må ikke om at handle 1 til 1, og aldrig et stop loss, der er større end target. Det duer ikke. Så er ens stop, eller ens tabende handler større end ens vindende handler. Det bryder mig ikke om. Her der skal de vindende handler være lidt større end de tabende handler. Fordi så selvom man vinder halvdelen, så vil man altid vinde mere. Selv hvis man kun vinder 50%.
så må man altid vinde lidt mere, fordi ens target er altid lidt højere. Vi kan se her fra 2018, en dejlig opadgående graf, bare med den simple strategi. Og der kommer nogle ordentlige ryg her, nogle handler, der virkelig giver mange point. Og her er strategien, som vi kan hente, og som jeg har sat på en timegraf her på US 500. Jeg tror også, man kan bruge den på andre, på DAX, men for eksempel. Men det kan man jo teste. Nu har jeg lavet den her på S&P 500. Og I kan se her, at de der RTR-positioner, de bliver tegnet ind her automatisk. Så lige når man går ind i en lang her, man tæller 1, 2, 3, kommer den ind på 4, går man long, og så ved man allerede, at ens target ligger heroppe, og ens stop ligger hernede. Det blev target taget her. Der er kun en handel. Når den bryder op over, er der så kun en handel. Så skal man vente til den går ned igen. Så går den så ned, så bryder den op over det glidende gennemsnit her igen. Så har vi target heroppe. Bang, går op og rammer. Så går den ned under det glidende gennemsnit, går op over det glidende gennemsnit her. 1, 2, 3, vi går ind på 4, og så bang, nu kan den ikke være på dækket her. Og så går man op og rammer igen. Meget simpelt. Man behøver dårligt nok en strategi for at følge det, eller man hører dårligt nok at få tegnet det på TradingView, men det er nu meget rart at få tegnet det, fordi det kan være lidt svært at regne de her ATR ud. Så jeg synes, det er meget rart, at den laver sådan en grøn linje her, hvor man ved, hvor man skal ind, og en rød, når man ved, når man skal ud. Nu spørger Thijs Jensen, hvad er hævntrading? Jamen hævntrading, det er en måde at hævne tab på. I kender det sikkert alle sammen. Hvis man har lavet 1 eller 2 eller 3 taber i træk, så bliver man skidesur og tænker, du skal satme vinde det hele tilbage. Alt det her tab skal jeg vinde tilbage. Og så tager man en kæmpe position og giver den så meget man kan. Og så håber man, at man kan vinde alt det tilbage, som man har tabt den dag. Ofte sker der det, at man så taber bare endnu mere. Det er det, der hedder hævntrading. Meget normalt psykologisk tilstand at være i, hvis man har haft mange tabere i træk. Det bedste, man kan gøre, det er sådan set at tage en pause fra skærmen. Men ja, her har vi grafen igen. 200 dages glidende gennemsnit. 4 bare over EMA'en. Og så de her ATR-længden på 14, og så er det 6 og 8. I kan gå ind og indstille de her positioner, hvis I synes, der er noget andet, der virker bedre, eller vil bruge det på en anden indikator, eller på en andet indeks, så kan det være, at tallene skal være lidt anderledes. Men det kan I gå ind, og I downloader den. Og den her strategi, Jan spørger, om den er lavet til short. Jeg bryder mig ikke særlig meget om short-strategier, fordi man arbejder mod markedet. Markedet, i hvert fald når du taler om indekserne, går generelt op. Så short-strategier, de har det bare meget, meget sværere. Jeg ved godt, at når markedet falder rigtig meget, som det gør i de her dage, så har man virkelig lyst til at komme ind i det og tænker sådan, der er meget at hente, fordi det går altid, når det går nedad, går det altid rigtig hurtigt nedad. Og så sidder man som trader og tænker, nej, hold da kæft, en masse penge, jeg kunne vinde. Men generelt er det meget sværere short trade. Man kan gøre det med sådan noget som guld, som jo, altså nu har det været gået op i lang tid, men ellers traditionelt, så ligger det jo og svinger. Eller Forex ligger også svinger hele tiden op og ned, op og ned. Der er sådan noget mean reversion strategier rigtig gode, men hvis man handler indekser, så er det utroligt svært at handle short. Så jeg vil simpelthen ikke anbefale det. Jeg har siddet og lavet masser af strategier, og det er næsten aldrig, man finder en short strategi i et indeks, der virker. Simpelthen fordi det er så svært. Det er ligesom at prøve at holde en prop nede i vandet. Altså, den vil bare op hele tiden, fordi indekset bare går op. Så at sidde og lave en strategi, der satser på, at proppen forsvinder længere og længere ned i vandet, ned under vandet, det er bare svært. Så spørger Lars, om den her strategi, den virker på guld, samt alle indekser. Nej, den virker ikke på guld. Altså, de enkelte strategier, markedet er utroligt forskelligt fra Forex og guld og olie, og det er de færreste strategier, nærmest ingen strategier, der virker på alle ting. Og det samme med indekserne, de er meget forskellige. Nasdaq-indekset er jo meget mere volatilt, det hamrer op og ned. DAX er meget volatilt. S&P lidt mere stille og roligt, og Dow Jones endnu mere stille og roligt. Så fordi man har en strategi, der virker i et indeks, så kan man ikke bare kopiere det over et andet indeks. De har ligesom hver deres liv. Ligesom mennesker. De har ligesom en bestemt måde at være på, og sådan er det også med de forskellige markeder. Så det bedste er at have en strategi, som er bygget til et bestemt marked, og så lade være at blive grådig. Jeg tror, man kan sætte det på alt muligt, og så bare multiplicere op. Det kan man meget sjældent. Så siger Suhaib, skal man bare søge på simpel EMA i TradingView? Ja, den hedder EMA, altså det er ikke et simpelt glidende gennemsnit, det simple, det hedder SMA.
simple moving average, men det her, det er exponential moving average, så det er lidt anderledes. Der er ikke den store forskel. Men ja, det ligger på TradingView. Han siger, at han kunne ikke finde de andre strategier, 1, 2, 3 breakout og sådan noget. Nej, men det er fordi, de er blevet skjult. Man kan kun tilgå dem, hvis man er en del af forløbet. Så får man en mail, hvor der står, man er blevet godkendt, og så er der et login til en side, hvor man så kan klikke sig frem til dem, og på den måde installere det. Den hedder Simple EMA Trend Strategy, og ja, ser sådan her ud derinde, og så trykker man bare her Use on Chart. Og linket til det er som sagt, når man er blevet godkendt. Har du forslag til stop-loss og take-profit positioner på flere måneder pensionsporteføljer? Altså, det er Theis, der spørger. Det er jo lidt en videnskab. Når jeg sætter stop-loss og target, så på lange positioner, så bruger jeg altid teknisk analyse. Og så ser jeg, hvor bliver der skabt en støtte i markedet, og den støtte, hvis prisen så ryger under den støtte, så sætter jeg et stop-loss, så vil jeg ikke være med mere. Og target, det er jo lidt svært, hvis prisen aldrig har været højere op. Men hvis der er et naturligt target, et loft i markedet fra en tidligere pris, så kan man sætte sit target der. Men det er lidt et andet webinar. Så ja, adgang til strategierne, det er bare via det her link, som man får. Og så igen, den vigtigste ting er at undgå hævntrading og fjern dig fra skærmen efter store tabende handler. Sæt dig ud og kig ud over vandet og kast nogle sten i vandet, hvis I befinder jer ude af kysten. Det skulle være så sundt. Det var sådan set alt fra nu. Det tog en halv times tid, og det var sådan set også det, der var målet. I øvrigt er det jo sådan, at vi her på mandag har en event i København med Von Tobel, og der gennemgår jeg nogle af de her strategier igen. Jeg laver sådan en lille opsummering af de her 2 webinarer. Kommer måske med en lille ekstra strategi også. Så der kan I tale med mig, hvis I har nogle spørgsmål, så jeg håber, at vi ses der. Der er kommet mails ud om det, hvor jeg er med på Daytrade.dk-listen. Vi sender endnu en mail ud her i løbet af weekenden, tror jeg. Der er stadig nogle få ledige pladser, så kom, og der er lidt mad, og jeg kom til at skrive den første mail, der var vin. Det viser sig, at de har fået frataget deres spiritusbevilling. Så nu er der kun alkoholfri vin. Så hvis der er nogen af jer, der har meldt jer til, fordi vi drikker fulde, så må jeg så skuffe jer. Det bliver en aften med alkoholfri vin og trading. Derfor kan det være sjovt alligevel. Jeg kan også få en sodavand. Kim skriver, han skriver ikke, han glæder sig. Han skriver, vi ses på mandag. Så, men ja, jeg håber, det bliver godt. Det var det sidste år og forrige år. Det er noget, vi har gentaget, og det plejer at være rigtig hyggeligt at se hinanden, i stedet for at sidde her på skærmen. Så der kan I også spørge mere ind til strategierne, hvis det er. Og Jens skriver også ses på mandag. Så følg med i vores mails, for hvis I ikke har meldt jer til endnu. Det er sådan gratis at komme med, og det er åbent på den måde, at hvis man ikke lige kan komme, så bliver man bare væk. Selvfølgelig er det meningen, man skal komme, men man behøver ikke skrive, at man ikke kommer, fordi vi har der er plads til flere, end vi egentlig har annonceret, kan man sige. Så det gør ikke noget, hvis man bliver væk eller tager en ven med. Nej, det ved jeg ikke. Man skal selvfølgelig ikke tage en ven med alle sammen, så er det pludselig dobbelt op. Hvad er det, der sker på mandag, og hvor spørger Håkon? Jamen, det er i København, i et eventlokale inde ved Nørreport Station. Jeg tror, det starter klokken 5 om aftenen, og så holder mig og mine kollegaer nogle oplæg omkring investering. Og ja, det er sådan set bare det, der sker. Men jeg vil slutte for i aften, og så kan jeg glæde jer til på mandag, og så det næste webinar i rækken, som vist nok er min kollega Robin, eller også er det Christian, som holder oplæg. Og der er noget at se frem til, fordi det er nogle virkelig spændende oplæg, ved jeg, også som Robin har lavet. Så fortsat god aften, og vi ses.